kan være, du bliver helt glad for at være her. Mundo. Hvad nu, hvis du finder en lille ny kone herude? Folk her havde jo helst set en landbetjent med lokalt blod i årene. Jeg er selv fra København. Jeg skulle bare have været her et par uger i sin tid. Du er også ham den nye. Godt, at du er her. Kan jeg stole på dig? Jeg er jo landbetjenten. Der er jo landbetjent. Hvis ens mand banker en. Ja, den gamle landbetjent, han mente jo, hun slog sig selv. Den gamle landbetjent, han plejede lige at stikke dem i papperkassen, og så var den på det ud. Jeg slår ikke på børn. Nøgen. Hvad sagde du? Ja, det plejer vi at sige her. Det betyder både farvel og goddag. Hvorfor er du her, Robert? Jeg tror, du skal holde dig langt væk fra hende. Jeg har lige givet hende noget beroligende. Jeg skal lige love for noget berolighed. Så ringer du selv til Tønder Politi, og så kører vi en tur ud i mosen. Så er det hurtigt overstået. Betjenten gerne vide, om du er i papotrinet, eller om du trives. Hvis man skulle få gæster. Skal der være noget brækket, eller er det nok med et blåt øje? Eller skal nogen dø? Morgen. Det skulle du ikke have gjort. Så må der være noget galt. Du må se for at rydde op i dit eget rod. Hvad foreslår du så? Jamen, jeg foreslår ikke noget. Det er dig, der er politiet. Du har jo ikke fattet den skid. Jeg passer bare mit arbejde. Det hele er bare mudder og køer.